Hej, velkommen til En mand, 25 parodier på under 2 minutter. Gud bevare Danmark! Køb bananer! Køb! Hvad fanden vil du gøre, hvis du havde et par dage at leve i? Det ved jeg ikke. Tanadja! Hvad fanden foregår der her? Den her chili er sgu da røvstærk! Meget... Det er meget de samme stemmer, du laver. Altså, det er meget den samme stemme, faktisk. Det er faktisk kun den samme stemme, du laver. Ryk, brab og rup! Kom herhen, mand! Ryk, brab og rup! Hvad fanden er I gang i? Hvad fanden sker der for cigaretpriserne, mand? Det er min marmelade, det der, du! Hvad fanden? Ja, igen, det er meget det samme, og det altså... Det virker meget som altså, Ulf Pilgaard, der så skulle lave Bamse... I Seriøsrevyen, for eksempel. Nej, det er Bamse for Bamse og Kylling. Prøv at lave mig. Okay. Viser du, at jeg giver et blowjob, eller hvad?